God aften og velkommen. Klokken er 20 over 9. Lad os lige sætte tv-avisen lidt. Så har jeg lavet en video på 7 minutter. Opdateret min flight her. Jeg vil uploade Monkomadskolen. Men jeg blev nødt til at spise over nogle gange, fordi de har simpelthen lavet suppe til tre mennesker. Men nu er det nok blevet sådan noget rigtig grød. Så jeg kommer nok til at lave endnu en video, for jeg kan ikke spise alt det her på en gang. Der er nærmest to store portioner nu. Så det gør vi så bare. Ej, du ser, hvor meget der er her. Der er rigtig meget. Jeg tror ikke, det kan være i... kan det være i den her? Sådan næsten. Yes. Det syge bare, det kunne. Skal have det hele med her. Vi kan lige stille det på en her til nær. Yes, det er i hvert fald så. Jeg kommer ikke til at gå sulten i seng i hvert fald. Vi tørrer lidt af det væk her. Og så synes jeg over morgen, så laver vi i morgen, kan vi tøge nogle pølser op. Tre grillpølser. Så laver vi bare det samme i morgen, bare med i overmorgen med grillpølser. Jeg spiser sådan en bolle til natmad, gennem de to til morgen. Yes, lad os prøve at få det ind her. Yes. Åh, der er varmt at komme ned på mine tommefinger her. Og jeg mangler en 1150 km mangler jeg. Det vil jeg ramme kysten på Indien her, har Mumbai op her. Mumbai eller Bombay her. Så altså, hvad kommer jeg hurtigt sted med sådan flyer? Flyver jeg jo 900 km tidligere. Nå, så vil jeg finde et nyt fly og flyve videre. Og så se, hvor langt jeg kommer der. Det smager fint nok. Der skal bare lidt kød. Det er lige meget, om det er pølsestykker eller kødboller. Men kødboller er altså ikke billige. Det kan altså godt koste 40-50 kroner for kilo. To dele video. Tre og tredive. Men jeg putter ikke mere på lige, skal lige uploade det der morgen madskovl, og det her skal lige uploade færdigt. Vi bor på playlisten her, 32-33. Sådan her. Morgen madskovl har jo uploadet næsten 80%. Men så mangler vi to aftensmadvideoer.
Men det er selvfølgelig, det er for meget sup, det er jo til 2-3 mennesker. Må lave det andet, som lave to grillpølser, to gulerødder, to løg, og så bare en håndfuld pasteskruer, en stor håndfuld pasteskruer, og så seks, syv deciliter vand, og så bare en bouillonterning. Så prøv lige at gøre det i overmorgen så. Men det smager fint nok, jeg kan godt lide det. Jeg siger ikke så meget, jeg vil være småtræk. Jeg har lavet 300 videoer på en uge eller sådan noget. Uploadet 300 videoer på en uge, så det er lidt meget. Jeg snakker også meget, jo. Men så vil jeg spise det her og begynde at uploade. Det her er min aftensmad, og så vil jeg slå mave lidt 20 minutter. Og så vil jeg lave en sådan en lille video på 5 minutter og lige opdatere min flyvetur der. Men jeg puttede karry i den her gang. Det er i hvert fald blevet anderledes. Prøv at putte karry i også næste gang. Og hvorfor ikke? Smager okay. Jeg fik spist jeg brugte resten af kødboller og melboller. De har bare ligget der nærmest et år. Så lige er væk nu, det går nok. Men det er jo så lang tid at spise, fordi det er varmt. Jeg skal også godt finde på at lige lægge mig lige på minutter. Det tror jeg gør.